Hey alle sammen. I onsdags den 18. oktober blev Simmeprisen 2023 afholdt, og det var en magisk aften. Det var også her, vi annoncerede min graviditet for hele Danmark, og folk havde den vildeste reaktion. Vi filmede selvfølgelig det hele til en vlog, og den kommer lige her. Så er vi i gang herude i foyeren. Der bliver tømt en masse kasser med mad og snacks i. Herover er vores pressevæg. Det er en forkert pressevæg. Det er ikke den, der skulle være der. Den ankom i går, og den er helt gal. Så har vi en guldmønter her. Som skal være i hele foyeren. Foyeren. Hvad hedder det? Ja. Foyeren. Der skal være en masse guldløber her. Hele vejen her. Noget I ikke ved, det er, at mig og Jasmin og Mia, vi har en praktikant. Og hun hedder Anna. Yes. Det her, det er Philip, Jasmins bror, og det her, det er Cecilie. Ja, okay. Videre. Herover har Splay været og givet den gas med Faxikondi. Faxikondi over det hele. Faxikondi. Løbehjul. Jeg ved ikke, om det virker. Det virker. Jeg har fået lagt makeup nu. Vi er også lige gået i gang med håret. Det er Annam, der er i gang på mig, og det er blevet så godt. Nu skal vi have lidt krøl i håret. Det bliver rigtig godt. Det er godt. Jeg håber Mika han er i gang med alt muligt godt, fordi at jeg kan bare sidde her og hygge, drikke lidt vand, spise lidt bananer. Mika han er i gang. Han er rigtig i gang. Tops. Det er simpelthen her, det sker. Wow. Og her har vi teknikrummet, og måske teknikhjørnet. Det er her, der bliver livestreamet. Kan I filme hinanden? Hvad sker der? De har styr på livestream, og det er super godt. Hvor har jeg lagt jeres ting? Det her det er min storebror Josias. Det var ham, der hvide Balu og Coco til frødderet. Så jeg erklærer jer for ægte hunde at være. Ægte hunde at være. Han er vores PA i dag. Personal assistant, så han er tæt på mig og Jasmin og hjælper os hele dagen. Og hundepræst. Og han er også hundepræst, hvis der er nogen af jer derude, der skal have hvide jeres hunde. Vi går først hen til Mathias Bank på TikTok. Og så siger vi, kan du vise os en fedt TikTok dance move? Og så rejser han sig op, og så er hun sådan, jeg spotter Rebecca Bjerre der. Og så går hun hen og spørger om dig, og så gør jeg det. Hvad? Mangler der stole? Jeg kigger lige. Altså, det er lidt forvirrende med pladserne, fordi der skal være 4 stole ved hvert bord. Og det er der overhovedet ikke. Der er 3 stole ved hvert bord. Det er så mærkeligt. Hvorfor er der nogen bord, hvor der er 3 stole per række? Jamen, de fleste er der kun 3 per side. Og deroppe der er der 2 på nogle af de store bord også. Det virker som om, der ikke er flere stole. Det er goodie bags, det er taget ud for, at mange der skal sidde ved bord, så det mangler der en del stole. Jeg bliver nødt til at snakke med cirkusbygningen eller Mia eller noget, fordi stolen står hulter til bulter. Ja. Det er mærkeligt. Vi prøver at finde ud af det. Der skal 4 stole på begge sider. Det er jo for fedt, det der. Nu skal vi i gang med generalprøven. Vi er super klar. Der er nu 2,5 time til, at optakten går i gang, og alle løber rundt og stresser. Men vi har næsten styr på det. Så det har været ret vildt indtil videre, at vi skulle løbe rundt. Der har været rushball siden sekundet, jeg kom. Og det tror jeg bliver rigtig godt. Jeg har en følelse af, at det bliver ret stort i aften. Jeg er lidt nervøs. Nu vil vi se, hvad det skal blive til. Jeg håber lidt, folk de tager imod det med åben ånd. Og så håber vi selvfølgelig, at det bliver en succes. Det jeg har set i forhold til generalprøven og værterne, der tror jeg godt, at man kan gøre det bedre. Jeg har selv nogle overvejelser, jeg har skrevet ned undervejs. Og så tænker jeg, at næste år så prøver vi nogle andre ting af, som måske faktisk er lidt bedre. Næste år så tror jeg måske, at jeg kommer lidt mere ind over, hvordan det hele skal forløbe. I virkeligheden måske skal jeg bare stå med værtsrollen og med det hele selv. Og så prøver vi se, hvordan vi kan gøre sådan, at der ikke er så meget udskiftning og Jasmin og Mika, der står og plapper løs. Det er lidt uprofessionelt, men jeg tænker, at vi gør det bedre næste år. Med mig i hovedrollen selvfølgelig. Lige nu ser det lidt vildt ud. Det ser selvfølgelig bedre ud, når vi begynder. Vi har gjort klar til alle VIP-gæsterne skal sidde her. Så det her op. Det sker. Hallo? Så det her at selvfølgelig næste år, jeg kommer til at stå. Ja. Og nu er så Mika og Jasmin i år. Jeg kan også godt se mikrofonen. Den står faktisk allerede til min højde. Det er perfekt jo. Det er som om, at de højere magter har en finger med i spillet, ikke? Puha. Velkommen til Simba-prisen 2024. Håber I er klar og veloplagte til sjovere show det her år med bedre content. I så mig ikke sidste år, hvor jeg stod bag kameraet, men i år, der står jeg det rigtige sted. Tak. Tak.
Ja, det var så lidt. Ja. Der er simpelthen kun 10 minutter nu til, at vi skal ud på den røde løber. Vi er meget spændte, og vi tænker lige at give jer en rundvisning her. Først fra jern, og så ind i cirkussalen, inden at alt ligesom går i gang. Totalt eksklusivt, hva'? Ja. Her har vi guldløberen, der er pressevæg. Her skal vi stå til billeder. I er allerede i gang. Det her, det er premium-området, så det er altså dem, som har købt en premium-billet, som kommer til at komme ind og se ind på den guldløber. Kommer til at stå her sammen med alle influencerne og VIP. Så kan I stå sådan her. Jeg kommer lige tilbage igen. Wow, så er det godt ud. Er I spændende? Ja, meget. Det her, det er Natasha og Rasmus Bartebro. Bartebro. Og I skal være værter på faktisk Kondis stand. Lige herovre. Det er så godt arbejde. Nej. Det er jo os. Har Mika set det her? Ej, hvor er det fedt. Det er så godt ud. Hold kæft for mig. Sæt, nå, jeg er gravid. Vi skal jo fortælle i aften, at jeg er gravid, så det er meget spændende. Er det ikke nyt? Er I klar? Ja. Jeg glæder mig så meget. Nej, det er så godt. Du klarer det så godt. Og I gør det så godt. Og I ja, ser super godt ud. Og vi matcher jo faktisk. I er sådan the perfect Mr. and Mrs. Så kommer den jeg lige sådan, her. Ej, den er sådan espanol. Det her, det er Andres, og han er vores guldløbervært. Og han er mega sej. Og jeg skal interviewe de her to stjerner i dag. Woo, jeg glæder mig så meget. Det her, det er salen. Prøv lige at se, hvor flot den er blevet. Det vilde er, at til alle gæster i den her bygning har vi sørget for goodiebags. Prøv at se, hvor mange goodiebags der er. De her blomster, der er på alle bordene hernede i VIP-området, det er silkeblomster. Det vil sige, at man kan genbruge de her blomster. Det ligner jo fuldstændig ægte blomster. Jeg er meget imponeret. Det er blevet så godt. Jeg er fuldt ud tilfreds. Og så lige om lidt, så skal Mika og jeg på den der scene stå. Men først skal vi lige på den gule løber og lave en masse sjov. Men jeg har aldrig troet, at jeg skal stå og være privat massør, men Mika er blevet træt i benene. Det er det her, en personlig assistent gør. Så simpelthen ryster den her mælkesyre ud, og det kan bare ikke gå for stærkt. Og hvis der er I på scenen, lige pludselig får brug for at få rystet mælkesyre ud, så giver man det der blik, så løber ud, og så giver lige et par... Jeg tror, vi gør det backstage. Ja, lige præcis. Og nu går vi simpelthen ud til folk udenfor og siger hej. Ja. Vi har lige været på den røde løber. Det var super fedt, vi har taget billeder med mega mange fans. Der er blevet noget sindssygt mange af de her figurer væk i dag. De har lavet konkurrencer her, tror jeg. Der er ikke flere af mine figurer tilbage, helt ærligt. Det er fordi, du er populær. Skud ud til first grade for at lave den her stand. Det var faktisk okay. Det er ikke dårligt, mand. Oh! Mika slog rekorden på det her sømslående. Bare klar, Mika. Jeg er stolt af dig. Det er slut for at se. Der har de set det. Jeg var heldig. Jeg troede, vi var venner. Nu går vi simpelthen på om 13 minutter. Ej, men jeg kan ikke. Det er så spændende, det her. Vi er meget tilfredse. Der er 12.000 mennesker, der ser med, og showet er ikke engang begyndt. Og så er der altså også 1.000 mennesker, vi skal ind og snakke foran nu her i cirkusbygningen. Så nu skal vi backstage, og så skal vi på lige om 5-10 minutter. Kom med. Det her, det er alle statuetterne, og prøv at overveje, hvor flotte de er blevet. Og de er sygt heavy. De vejer sådan 2 kilo styk, men nu tør jeg ikke røre ved dem, fordi de er lagt præcis, som de skal sidde. Og så har vi blomsterpiger herovre. Er I klar? Vi er så klar. Ja, det er godt. I to er klar. Det er vi. Vi går ind, og så chiller vi bare. Yes. Og så er vi done her med alle kameraer. Så er der fuld fokus nu. Ja, så vi smutter. Faktisk 3 millioner. Vi går i gang nu, Mika. Sygt. 15. oktober. Hey, Instagram. Vi er i gang med at gøre klar. Jess og Mika. Hvad sker der? Jeg er gravid. Mener du det? Ja. Tak.
Kasper Dyrlund. Søn, bror, kæreste. Og hvor er det fantastisk at se så mange mennesker, der står op lige nu. Og jeg kan mærke, at når vi skal til at gøre det her lige nu, så sker der noget ind i kroppen, som man ikke kan forudsige, når man sidder og skriver under til. Alberts mor, Alberts far og Alberts kæreste op på scenen for at tage imod hans pris. Vi vil takke for den her pris. Vi tænker stadig på Albert. Amanda, Christian, Mathias, Bak, Mia Isaksen, Nu Living, Rasmus Brohave, Amanda, Christian, Rasmus Søndergaard, Vildsliv Gruppen, Fie Rose, Paluca, Mami, Melissa Benson, Mathias Bak, Jack Stein, Hallo Mami! Prøv at høre, der var 30.600, der så med. Vi gjorde det, og det var en succes. Vi gjorde det alle sammen i fællesskab, og det var så fedt. Tusind tak til alle jer, der så med på stream, og tak til alle jer, der købte billetter og kom ind og så showet. Jeg er helt rørt nu, faktisk. Ja, det var rørende her til sidst. Og, det var godt, skat. Jeg ved ikke, hvor meget du. Sådan. Simba-prisen 2023 er forbi. Det var en magisk aften og en magisk dag, og det var virkelig bare overvældende på alle måder. Vi er hjemme igen, og der er gået et par dage nu, og vi vil gerne sige tusind tak for at se med i den her video. Og så vil vi også sige tusind gange tillykke til alle vinderne, som vandt til Simba-prisen 2023. Det her var Simba-prisens allerførste år, og Mika og jeg har jo aldrig prøvet at lave noget lignende, og det var også første gang, vi skulle stå foran så mange mennesker og være værter på et liveshow. Det er det største, vi nogensinde har lavet. Altså det største projekt, Vi nogensinde har haft gang i. Det har virkelig været noget af det sjoveste, men også noget af det hårdeste, vi har prøvet. Vi er i hvert fald super tilfredse med, hvordan det gik, og folk var bare så søde og så støttende på aftenen. Vi kom helt op på 31.600 mennesker, der så med på livestream på samme tid, og i alt var der 250.000 mennesker inde at tjekke streamen. Det er altså for sindssygt. Altså jeg tror også, hvis vi slog Danmarks rekorder der. Det fik vi at vide i hvert fald. Ja, det fik vi at vide, men altså, jeg ikke undersøgt det videre, vel? Nej, nej. Meget sejt. Tusind tak til vores hovedsponsor Kims og Gosh Copenhagen, som stod for lækre goodiebags til alle gæsterne i cirkusbygningen. Tusind tak til Faxe Kondi, som også bare kom og lavede mega meget sjov og gøjl i foyeren. Og tusind tak til First Grade, som også gjorde det samme, men som også leverede de sejeste statuetter. Og så har vi også lige et par nu, vi gerne vil sige tak til. Vi vil rigtig gerne sige tak til Miki Creative, som stod for det her mega seje danseshow. Og vi holdt jo en efterfest efter Simba-prisen, og der leverede Burger King burgers og lækre snacks til alle på hele klubben. Fun fact, Miki og jeg, vi havde vores første kys på Burger Kings toiletter. Så tusind tak til Burger King. Vi glæder os allerede til at gå i gang med planlægningen af Simba-prisen 2024, fordi det hele, det skal blive vildere. Nå ja, vi annoncerede vores graviditet. Det er rigtigt. Det var også for sindssygt. Folk var søde. Det var noget af det vildeste ved aftenen, synes jeg. Ja, og så også Albert Hyllest, den var så smuk. Altså virkelig. Og selvom det er noget, vi har tænkt på at skrive ind, og noget, der også blev øvet til generalprøven, så stod vi næsten over ved at tude bagved, da det endelig skete, fordi det var bare så ægte, og vi føler bare, det var så vigtigt. Det var så overvældende det hele. Altså, virkelig tak til alle, som har troet på os og støttet op om det her projekt. Det betyder mere, end I nogensinde kunne ane. Og tusind tak, fordi I følger med. Så ses vi på søndag. Søndag kl. 10. Hej hej!